Nej, det tør du ikke, hva'? Det synes jeg er for nederen for dig. Er det ikke? Undskyld mig. Ja, det er helt seriøst. Altså... Adam, kom nu for fanden. Adam, gå til den, altså. Jeg ved, at 90 cm lang, så synes jeg vel godt, det kan gøre. Det er, men det er ikke... Jeg tror, det er, fordi han ikke rigtig kan slappe den. Jeg ved ikke. Det skal ikke for min... Om ikke andet, så er det træning. Undskyld mig, er det ikke sådan? Adam, synes jeg, det er kraften for det. Kom nu, Jack, for fanden. Okay, hvor meget får du, så skal jeg have en ting. Hvor meget får du, så tager jeg det. Nej. Hvor meget får du? Det er ikke fint. Du... Men hun ikke sige, hvor meget får. Jeg tager Får ikke en skid, mand. Jeg får fornøjelse også. Ja, du får fornøjelsen. Får du fornøjelsen? Hun har ikke noget ud af det overhovedet. Jeg har sagt lige Jeg for... har den fornøjelse, at det ikke er med. Nej, det er da ikke min fornøjelse. Det er ikke til fornøjelse. Hvis han får fornøjelse af det, ikke? Så